NemID er dit login til netbank, offentlige tjenester og en lang række private hjemmesider. Du kan få NemID på flere måder. Hvis du har netbank, bliver du kontaktet af din bank med henblik på at skifte dit nuværende banklogin til NemID. Når du aktiverer NemID i din netbank, kan du vælge også at bruge dit NemID til offentlige og private tjenester. På den måde skal du kun huske én adgangskode, uanset om du skal i netbanken, søge SU eller skrive ungerne op til en børnehaveplads. Hvis du ikke har netbank, eller er du utålmodig, kan du bestille NemID på nemid.nu. Så har du dit NemID i løbet af få dage. Hvis du er udenlandsdansker, eller du er blind eller svagtseende, så er der særlige bestillingsmuligheder til dig via hjemmesiden. For at bestille NemID på nettet, skal du bruge pas eller kørekort for at legitimere dig. Hvis du ikke har pas eller kørekort, eller hvis du ønsker personlig hjælp til bestillingen, kan du henvende dig i dit borgerservicecenter eller i et skattecenter. Husk at medbringe gyldig legitimation. På nemid.nu kan du se, hvilke papirer du skal have med. Her finder du også en liste med adresser, så du kan se, hvor du kan henvende dig. NemID giver dig sikker adgang til selvbetjening på nettet, hos det offentlige, din netbank og en række andre serviceudbydere. Når du har bestilt NemID, modtager du 2 breve med posten. I velkomstbrevet finder du dit NemID-nummer og dit nøglekort. Nøglekortet kan du tage af, folde sammen og gemme i din pung. Det andet brev indeholder en midlertidig adgangskode. Første gang du logger på med NemID, skal du bruge dit NemID-nummer og din midlertidige adgangskode, så have begge brevene parat. Du skal også lave en personlig adgangskode og vælge et bruger-ID, så det er en god idé at sætte lidt tid af til det første login. Bestem dig eventuelt for en adgangskode, før du går i gang. Det er lidt nemmere at vise på computeren, så lad os prøve at logge på med NemID for første gang. Du kan logge på med NemID på alle hjemmesider, der tilbyder login med NemID. For eksempel skat.dk, borger.dk eller NemIDs egen hjemmeside nemid.nu. Når du logger på, bliver du mødt med dette vindue. Login-processen starter ved, at du indtaster dit NemID-nummer og den midlertidige adgangskode. NemID-nummeret er et 9-cifret nummer, som du finder i dit velkomstbrev. Den midlertidige adgangskode finder du i det andet brev. Når du har udfyldt de 2 felter, klikker du på næste. Nu bliver du bedt om at vælge en personlig adgangskode. Det er vigtigt, at det er en adgangskode, du kan huske, for det er den, du fremover skal bruge, når du logger på. Vejledningen på skærmen hjælper dig med at vælge en sikker adgangskode. Når du har gentaget adgangskoden, klikker du på næste. Du kan logge på med dit CPR-nummer eller dit NemID-nummer, men det er også muligt at vælge dit eget bruger-ID. Dit bruger-ID skal opfylde en række krav. Bare følg vejledningen på skærmen. Derefter klikker du på næste. Til sidst skal du indtaste en nøgle fra dit nøglekort. Det 4-cifrede nøglenummer angiver, hvilken nøgle du skal bruge. Selve nøglen er et tal på 6 cifre. Når nøglen er indtastet, vælger du log på. Nu er dit NemID aktiveret, og du er logget på. Næste gang logger du på med dit CPR-nummer, NemID-nummer eller selvvalgte bruger-ID og den adgangskode, du lige selv har valgt. Rigtig god fornøjelse. Lad os prøve at logge på med NemID. Du logger på ved at indtaste dit bruger-ID og din adgangskode i de 2 felter. Din adgangskode er den mest personlige del af dit NemID. Adgangskoden er fortrolig. Ingen må kende din adgangskode, og du må ikke oplyse den til nogen. Når du har indtastet dit bruger-ID og din adgangskode, klikker du på næste. Nu bliver du bedt om at indtaste en nøgle fra dit nøglekort. Hver nøgle er identificeret med et nøglenummer på 4 cifre. Selve nøglen består af 6 cifre. Hver nøgle kan kun bruges én gang. Du får automatisk et nyt nøglekort med posten, inden alle nøglerne er brugt.
så løber du aldrig tør for nøgler. Når du har indtastet nøglen og klikker på næste, har du foretaget login med NemID.